Så er vi lige i slikbutikken. Det er det der. Men vi fik da købt for 50 kroner i genbrugsbutik. Ja. Juleandersamler. Vi skal hjem og læse. Og Malle fik købt en Hello Kitty på. Ja. Hvad er du for øje på, Sofia? Ikke noget. Jeg synes, det lød som om, der var kommet noget nyt. Der dufter af slik herinde, det er dejligt. Det lukker, fordi der er slik, mor. Ja, ej, er de her ikke nye? Det ligner vaffelis. Men det er jo ikke vaffelis. Åh, det gør det faktisk. Tokaboka? Eller, nej, hvad står der, mand? Too cool, står der. Nå, too cool. Jeg tror også, det er vaffelis. Jamen, så vil de da ikke være ude for, uden at være fryseren. Hvorfor skulle jeg få noget lidt på mig? Jeg tror altså ikke, det er en vaffelis. Så ville det smelte, Sofie. Det er nok noget pulver, jeg har det, eller? Skal I have noget herinde, eller vil I bare lige kigge? Ja. Jeg tror bare, det er en, det er ligesom en vaffel med, så er der noget karamel i. Åh, det kan da sagtens være. Ej, prøv at se her, Pia. Kan det ikke? Hvad er det her? 42 kroner. Er det nogle yndlingschips, I har? Ja, hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Kunne du ikke have slik, Malle? Sofia vil gerne lige blande lidt. Hvad finder du, Fia? Og de der, de er også gode. De er også gode, skat. Skal du lære lidt mere? Du har dine hjertebukser på i dag. Var det hårdt at starte skole igen efter påske? Ja. Er du lidt træt? Ja. Ej, det kan jeg altså godt forstå. Skal jeg holde den? Armbånden sur. Tror du ikke, Malle kommer til at betryde, hun er klamme? Det er altså noget svigt. Det tror jeg da. Orme. Tag fire. Ja. Malle, du kommer ikke til at fortryde dig. Nej, fordi jeg vil have dig der. Hvad er det? Må jeg se? Chili. Jeg vil gerne have flamme ud af munden. Stop dig. Det... Du skal ikke putte det hele i. Er det nudler med chili? Jeg lader dig om det. Ja. Ja. Sofia, skal I ikke smage sådan en vaffelis? Hvad er lidt nysgerrig, hvad der er i den vaffelis? Hvor er det bare chokolade med vaffel? Altså, der er den her med, det er jordbærcreme, står der. Jordbærcreme. Ja. Så er der en med... Spike, vi har set sådan nogle før, det er meget sjovere. Der er også en med pebercreme. Hasselnøddecreme, det må være ligesom Nutella, ikke? Åh ja. Skal I ikke smage sådan en hver, Pia? Hold da op, Sofia, du skulle da have en ordentlig slange. Lad os prøve. Vil I smage en af hver, Pia? Jeg tror, der er tre forskellige. Det er meget sjovt. Grøn, gul og pink. Ja. Ja. Malle bliver nok også ligger sulten på et tidspunkt. Så fortryder hun, hun ikke er blandet. Ja. Malle, du må godt blande slik, selvom du køber nudler jo. Nej, hvis ikke du har lyst, så skal du heller ikke. Jeg synes, det er hårdt. Jeg bliver en slik. Nej, jeg kan bare ikke vise mange af det. Nej, det skal du have sådan nogle her. Hvad er det? Jeg har ikke det. Ja, okay, tak for det. Skal vi se, hvor meget Sofia kan få? 34. 34 kroner, ja. Så stopper vi det. Ej. Det er jo ikke meget. Nej, hvor meget man også skal finde japansk sodavand. En japansk sodavand hver, så. Skal du også have en? Hvad farve skal du have? Så må jeg sige lidt med at bære. Ja. Det er bare min egen ting. Jeg kan tage det. Ej, hvor ser det delicious ud, hva'? Er det ikke hyggeligt, når vi sådan går ud og spiser? Jo. Det er... Vi sidder stadigvæk i Jyllingecentret her. Der har vi... Der er pizzeria her, vi lige inde og spise på. Au. Vil du have bestik? Skal vi have noget bestik til dig? Nej, jeg skal ikke bruge bestik. Må du ikke få noget der? Jo. Kan du godt lide nachos, man? Bare lad være at spise jalapenos. Så ikke du kan lide det, Malle? Det tror jeg. Mm. Ja, vi skal ikke have så meget. Vi deler bare sådan en, hvad hedder det?
en pizza sandwich. Pizza sandwich. Åh, den ser også lækker ud. Åh, hvad er det smager igen, Malle? Delicious. Ej, Malle, må jeg ikke også lige smage din nachos? Åh. Ej, vi skal altså hænge med godt med ost på. Går du ordentligt tørt, Malle? Ja, jeg er lidt spændt med det der. Jeg tager altså lige sådan et stykke. Ser også godt. Ja. Men jeg skal bare gøre som for en rocketat, så sidder den der bøjle jo fast. Jeg synes, det var lidt travlt, da hun sagde sådan, ja, du har et kæmpe overbid. Og så er jeg sådan, ej, så er hun lidt i dag inde på bøjleklinikken. Ja. Nå, men ja. Det var fordi, de var i tvivl, om de kunne klare det kun med elastikker. Ja, det var i hvert fald hende, der kiggede på malen. Hun kunne lige spørge en kollega om, hvad planen var. Så vi klarer det med elastikker. Og så ser vi, om det er nok, og hvis ikke det er, så er det, du skal have de der sådan nogle metalstener ind, ikke? Nå, så kan man have det herude. Ja, jeg ved ikke helt, hvordan det er. Nej, det er sådan nogle store metalstænger, der er inde i munden. Nej, tak. Ja, det er også inde i munden, kollega. Ja. Ja. Men jeg siger nej, tak. Men du kan ikke sige nej, tak. Nej. Vi må lige samarbejde til tænderne er helt fine, Malle, ikke? Det får ret overbid ind, ikke? Okay, men jeg synes, at deres Maltes tænder er så fine. Ja, de målte overbidet. Hvad var det? Nå. Var det 7 mm? Eller hvad var det? Altså, hvorfor skal den ikke? Maltes overbid, men så er jeg et større overbid end Malte. Sofie, du har ingen tænder i munden. Du har tabt alle sammen næsten. Jo, du er næsten tandløs. Hvad hvis jeg skal have ganebolle, og så hvis jeg skal have lavet dem uden tænder? Så bliver det et problem, når jeg får tænder. Mm-hmm. Fordi, så er der ikke nogen tænder, hva'? Så tror jeg, at det er tænderne først. Så tror jeg, ja. Det må det ikke også, når man er sådan lige ved at stoppe med ost. Nå, sidste Malle. Så er jeg ikke efter din ost mere. Åh, det må god den her, var Malle? Det var da godt, Malle, hva'? Ja. Skal I hjem og spille på gamingkanalen? Ja, det skal vi da. Hvad skal I spille? Roblox, tror jeg. Mm-hmm. Ja, en Obby måske, eller noget andet. Vi har også lige lagt video på i dag. Mm-hmm. Ja, der er kommet video på, hvor mig og Sofia vil lege gemmeleg. Ej, hvad hedder den? Den hedder, vi må kun gemme os i én farve, fordi spillet bestemmer, hvilken farve vi skal gemme os i. Så skal vi gemme os ved for eksempel en skraldspand eller noget andet, hvis det er noget grønt. Ja. Det lyder sjovt. Så der er en på gamingkanalen i dag, Sanne Ville Family Gaming. Så er vi hjemme igen, efter vi har spist aftensmad ude, og hunden er så glad for at se os. Fluffy. Og Mila, så kom og sige hej til mor. Kom. Så kom og sige hej. Ja, yeah, så kom Fluffy. Så kom Fluffy. Ja, yeah, du er så sød. No, Fluffy. Mila, du er så jaloux. Der skal der også være plads til Fluffy. Fluffy, kom over til mor. Åh, hun kan ikke finde ud. Men i hvert fald tak for de, som er på den her video. Husk at abonnere og give videoen et like. Så ses vi meget snart igen. Hej hej.